Her er hvordan du nemt kan printe 4 bordkort med QR-koder for kun 20 kroner. I din lokale Føtex, Bilka, Elgiganten eller Power vil du finde de her CV-maskiner, hvor du nemt kan tilslutte din telefon, give dem adgang, og så vil de scanne dit telefonbibliotek. Herinde i kan du trykke print og vælge det her format, der hedder 10x15, og du vil så se de billeder i din telefon. Her vil du kunne vælge de forskellige skabeloner eller billeder, du har hentet eller lavet. Du kan vælge hvor mange, og herefter er det bare så nemt som at trykke print på skærmen og tage din telefon ud af stikket. Og herfra vil den så begynde at printe dem ud, når den har givet dig en kvittering. Du kan se her, hvordan det lige tager lidt tid, og herefter printer den fint, dejligt skinnende og pæn.